Er der nogen, der har lyst til at lege? Jeg er ved at være klar til at skal vise jer Fibermood nummer 16. Og vi tager lige en stille og rolig opstart, så vi får så mange med som muligt. Og som altid, så vil jeg jo gerne høre, om I kan høre, hvad jeg siger, og I kan se, hvad vi har fundet frem. Så super gerne kommentar på, om I kan have en god lyd og et godt billede. Altså, kvaliteten, den er, som den er. Får vi masser af hjerter? Åh, det er dejligt. Og I må jo også gerne skrive, hvor fra i landet I kommer. Eller verden I kommer. Så jeg har glædet mig rigtig meget til i aften. Det er ved at være lang tid siden, vi har haft en live session. Livet i butikken, det kører der ud af, og vi har dejligt travlt. Både her og på webben. Så lige at finde plads til en live, det har lige taget lidt tid, men nu er vi her. Og der er også kød på. Der er noget spændende at vise jer, og det glæder jeg mig til. Vi har fra Jelling, og vi har perfekt lyd på Møn. Der er perfekt lyd fra Møn. Det var super godt at høre. Og Jelling siger hej. Ja, ja, og Nysted, og Struer, og Vanget. Ja. Jyllinge. Vanget og Jyllinge, og jamen, det lyder til, I ser med hele Holland. Vejen rundt. Holland, hej dernede fra. I krav van jou. Det var jo lige det eneste, jeg kan på hollandsk. Og super meget velkommen til alle jer andre rundt her i Danmark. Hvis ikke I har været med før, så kommer aftenen til at gå med, at jeg bladrer igennem det sidste nye Fibermood, som jo er et hollandsk syblad, som vi blev en rigtig stor fan af. Så har vi metervarerne, der er præsenteret i bladet. Dem vil jeg gå igennem lige og forklare, hvad er det for en type metervare. Så I har mulighed for selvfølgelig at investere i sådan et blad, som er fyldt med gode symønstre. I vil også kunne gå ind, måske efterfølgende lige, og se bladet inde på fibermood.coms hjemmeside. Og så har I en god baggrundsviden til, hvad det er materialer, der er brugt til modellerne. Så undervejs, hvis I har spørgsmål til kvalitet, tykkelse, vask, pris, whatever, mængde, skriver I bare i kommentaren. Lone, hun sidder lige her bag ved kameraet og vinker, og hun svarer på spørgsmålene eller stiller mig spørgsmålene. Så vi får det her pingpong igennem det her lille bitte sorte hul, som jeg kigger ind i til jer. Så er der over 100 med, og der er jo ingen restriktioner. I kan bare komme an. Vi må simpelthen være alle dem, vi vil. Har I ellers fået gang i symaskinerne? Fordi nu synes jeg da godt nok lige vejret, det tog lige en drejning over til noget efterårsvejr. Så jeg håber, I er ved at støve symaskinerne af igen og komme i gang med maskinerierne. Der er i hvert fald masser af spændende ting. Hvis jeg lige sådan lige skal sige en lille generel modeting, så noget af det, som corona har avlet, det er hyggemode. Og det vil sige sig, at det her hjemmekontors, de ting, vi har skulle leve med i lang tid, hvor vi bare kunne tøffe rundt i joggendragten eller måske næsten pyjamasen, det har foldet sig ud, så der er meget sådan cozyhed i både stofferne, fløjl og blød og sweatshirt-stof. Og også modellerne er jogging-præget, men med et lækkert twist. Er vi ikke der, hvor jeg lige skal trække vejret? Og tager jeg lige en tår, og så synes jeg, vi går i gang med at bladre. Hvis I har noget at skåle med, så skåler vi lige. Og de kan høre noget, Lone. Det er dejligt. Ja, sådan ser forsiden ud på Fibermoods. Og du skal lige hjælpe mig med, hvor tæt jeg skal. Det er fint. Forsidemodellen her er en fin blå kjole. Og den her er faktisk lavet i fløjl. Og den ligner sørme den, jeg har på. Den tager vi, når vi når til den. Det er Doris. Men når vi bladrer op her på første side af mønstrene, så kommer vi op til en fin kjole. Jeg simpelthen valgte mig et blad med æseløre. Det var da vældig godt her. Sådan. Her starter vi med en kjole med en flot krave. Der er meget stor fokus på store kraver. Jeg tror, at nogle af jer kan huske dem fra midt 80'erne med ekstra kraver, og de er altså kommet på både på kjoler og på skjorter.
Denne her model hedder Tilda, og det er en knappet kjole med 3/4 ærmer, og den er syet i sådan en jacquardvævet lidt satin. Se, nu lå det pænt, ikke? Men nu går vi i gang med at rode. Og er vi god med afstanden her? Ja. Ja, vi har et halvt skridt baglæns. Her har vi altså sådan en jacquardvævet. Jacquard er jo, når mønstret er vævet ind i stoffet. Det er altså ikke printet, og det vil sige, at den egentlig er positiv negativ, når man endevender den. Det er en blanding i noget viskose og polyester og en lille smule stræk. Og den har den her flotte olivengrønne, mosgrønne farve. Det er den, som kjolen er syet op i. Det forslag, de har lavet her. Men som fibermut er, så laver de jo altid forskellige udgaver af kjolen. De har også syet den op i en sort, tynd læder. Og så har de lavet det, der hedder et pattern hack. Og det vil sige, så allerede i deres eget blad viser de en variation af, hvad man kan med mønstret. Og her er hacket egentlig bare, at de har lavet den som en skjorte. Igen med den store, fine krave. Og den er lavet i sådan en fin skjortekvalitet. Her er vi også ude i jacquardvævet. Og her er vi nok ude i, at det er svært for mig at vise jer det. Men jeg går tæt på. Kan I fornemme nogle prikker med lyset her? Der er simpelthen vævet små prikker ind i denne her hvide, fine skjortestof. Det her er en kvalitet af viskose og polyester. Så fibermut ligger an på, at man kan sy efter mønstrene, men også, at man nemt kan lave variationer af mønstrene. Og nu skal I endelig huske at komme med spørgsmålene undervejs. Så er de også gode fibermut i at vise tingene i forskellige størrelser. Så det er både syet op i store og små størrelser. Og her er den syet i en fin mønstret viskose. Det er altså stadigvæk modellen Tilda. Og den tager sig også fint ud med printet stof. Der er et lille hint den her gang. Vi har ikke fået alle metervarerne hjem endnu. De er på vej, og de er på vej ind på lageret i Holland. Og de metervarer, vi ikke har i hus endnu, dem har jeg simpelthen her på små prøver. Det er Polytex, vores leverandør, der har været så flinke at låne os kollektionsprøverne, så jeg kan vise jer stofferne her. Det er altså det eneste, der er faktisk i hele Europa lige nu. De er her i Skanderborg. Og ikke udover bare at låne modellerne. Jeg har simpelthen fået fingrene i selve designbogen. Det, som designerne sidder og laver fibermut ud fra. Der har jeg her det her moodboard, som de har siddet og tegnet. Så det er sjovt at bladre igennem og se inspirationen her, hvordan det ender ud i et blad. Så en rigtig god opbakning får vi fra Fibermood og fra Polytex til, at vi kan få det her serveret på en ordentlig måde. Den sorte læder. Ja. Den, er der nogen, der ser den sorte læder? Yes. Og det er sådan, at stofferne har navnet, som modellen hedder i bladet. Så denne her vil også hedde Tilda, hvis I går ind på vores hjemmeside, og Lone lægger links op undervejs. Så finder I den under modelnavnet, som den er syet op i bladet. Og hvis det her, nu for eksempel denne her, er en af dem, der bliver leveret senere, så står det inde på varen, hvornår vores cirka forventede leveringstid. Og det sidste, der vil komme ind, er omkring midt i oktober. Så det er små 3 uger for dem, der kommer sidst ind. Så det er ikke så slemt igen. Her kommer den sorte læder, og det er den der type, som er ligesom handskeskind. Men selvfølgelig er det fake. Vi er ude i en metervare, der er produceret, og det er imiteret skind. Men blød og tynd, og også med let strækevne. Og husk, hvis I skal sy en kjole i sådan en kvalitet, så er det vigtigt, at I har en teflonfod på jeres symaskine, og en super universal nål. Og Lone, hun beser afsted med det samme.
Super universal nålen, det er jo en teflonbelagt synål, som er god til at sy i de her skinkvaliteter. De kommer lige ind her fra højre. Sådan ser super universal nålen ud. Den er i to størrelser. Nålen er helt sort. Det er den måde, kendetegner den sig på. Og rigtig god til de her stoffer, som er lidt fedtede, hvor nålen ligesom kan hænge fast i stoffet. Så med sådan en nål og så teflonfod på symaskinen, så er det altså okay at have med at gøre og sy i de her skinkvaliteter. Vi vil godt lige høre lidt om prisen på bladet og om det er et abonnement. Ja, eller... ja. Der bliver spurgt til prisen på bladet. Fibermood koster i Danmark 99 kroner og 95 øre. På jysk er det 100 kroner. Og man får hver gang, hvad er der her, 12 mønstre. Her er lige hovedoversigten. 12 mønstre. Og i denne her omgang er der 2 børnemønstre og 10 voksenmønstre. Børnemønstrene går fra 2 til 14 år, og voksenmønstrene går fra extra small til extra large. 32 til 60. Tak, jeg fik lige en oversættelse. Så vi har virkelig et bredt størrelsespektre her. Der er simpelthen til alle størrelser. Og det er ikke et abonnement, der vi ikke nået til nu. Vi har haft Fibermood-bladene siden starten af året. Og vi skal lige lære kontinuiteten i, hvor tit de kommer og sådan noget. Så vi er ikke nået til at lave et abonnement endnu. Så, men det er cirka hver anden måned, det bliver udgivet. Hvor mange er vi? Vi er 135. 135 mennesker er vi samlet. Hvor er det dejligt. Fra hele Danmark. Dejligt at have så mange syinteresserede omkring sig. Så bliver jeg spurgt, om det er på dansk. Ja, dejligt spørgsmål, om det er på dansk. Og det er det ikke. Der er lidt tekst ved billederne. Det står på engelsk, og det er mest sådan noget med modellens navn og sådan noget. Når vi kommer om og skal sy, og skal læse syvejledning. Nu finder jeg lige en syvejledning. Så er det primært, der kommer vi. Sådan her ser en syvejledning ud. Den er simpelthen fri for ord. Så der er ikke noget med, om man skal læse tysk, eller engelsk, eller fransk. Det er simpelthen kun tegninger, syvejledning er lavet med. Og så er det jo, at Fibermood har en rigtig god side, hvor du kan logge ind og være med i et fællesskab på fibermood.com. Log ind med en e-mailadresse og et password. Det koster ikke noget. Og så kan man simpelthen finde inspiration, hvis man skriver modellens navn, man gerne vil se noget til. Så kan I finde inspiration, både til, hvordan andre har syet den op. Der kan være instruktionsvideoer i, hvordan man gør. Og også syvejledning kan man have for eksempel på en iPad ved siden af, altså ved symaskinen. Så et rigtig god fællesskab er der bagved det her Fibermood. Og de prøver på at være så neutrale sprogmæssigt, så hele verden kan være med i det her blad. Vi hopper videre til næste model og kom endelig med spørgsmålene ellers undervejs. Så kommer vi over i Flora. Sådan en fræk sag her i et vildt dyr. Flora er også syet op i forskellige stoftyper. Den er også syet op i den tynde skæg. Og det er altså en kjole, som har en markeret elastik i taljen. Og med sådan et fint bærestykke. Ja, det er jo de to kvaliteter, og dem viser jeg lige her. Det er... det er denne her, som er en bomuldstvil, det vil sige sig en lidt kraftig, sådan lidt en jeansagtig kvalitet, den er lavet i. På trods af, at den har rynker ned ved bærestykket og en let elastik i taljen. Så sådan en fin, kraftig tvil er den lavet til den model. Og den anden udgave var lavet i den skind, vi så før, bare i en brun farve, og ja, det er simpelthen solgt så meget af den åbenbart, men den kommer her i butikken, fordi der er kun sådan en lille bitte fli heroppe i toppen af prøven af den camelfarvet. Jeg skal lige op og hente et gammelt mønster, hvor der ligger et løst mønster i, der gerne
Ja, farvel Lone. Jeg bladrer videre her. Så kommer vi over i sweatshirt-moden, og dem er der et par forskellige udgaver af. Her er det en god, klassisk hængeærmsmodel. Kan I huske den? Hvis I syede efter Sisgaard Design for mange, mange, mange år siden, så er det altså en model, hvor det er med en lidt bred skuldersøm, og vi har ribkanter forneden, både i ærmerne og forneden på blusen. Og den er syet op her i nogle lidt kraftige vinterisolige stoffer. Vi er altså ude i nogle lidt fyldige striktyper. Den ene sandfarvede strik er simpelthen sådan en patentstrik, som denne her i en bomuld. Og spørgsmålet er, om det er ren bomuld. Det er 60% bomuld og 40% polyester. Og det er simpelthen ligesom patentstrik. Rillestrik blev det også kaldt engang. Det er den ene model syet op i. Det er hende, vi har her, hvor hun har den både under en skjorte. Og den anden her er sådan en kraftig isoli. Denne her base her, og vi er virkelig ude i jogging isoli med meget kraftig ruet bagside, så det er virkelig en hyggelig fætter. Rigtig vamset og helt i tråd med det, vi ser i færdigvarerne i hoodies, og det, at det er det helt kraftige strik. Og den her har lige det hint, at den er lavet i 80% organisk bomuld, og så 20% genanvendeligt polyester. Og det ser vi altså rigtig meget af vores varer nu, at polyesteren er genanvendelig plastik, der bliver brugt og lavet om til polyester. Eller polyester er plast, men sådan er det jo. Men det er simpelthen recycled polyester. 20% og 80% bomuld. Ja. Der bliver spurgt til, hvordan mønstrene kommer og hvordan de ser ud. Ja, der er lige et spørgsmål til, hvordan mønstrene ser ud. Og vi har for eksempel her et mønsterark. Nu er det lige et tidligere blad, vi har fundet. Og alle mønsterarkene har sådan en markering heroppe i toppen med et bogstav. Og når man folder det ark ud og skal tegne mønstret af, så lægger man det på bordet med markeringen her. Hvis det var rød af, jamen så skal det blive op i, hvad er det, højre hjørne, når I ligger arket foran jer. Fordi så er der en oversigt, der fint viser præcist, hvor mønsterdelen ligger. Så de er meget nemmere at finde frem til. Se, hvis vi kigger for eksempel på denne her model. Det er et rødt A. Og når man så ligger det her med sit... Vises det godt nok, Lone? Ja. Et rødt A her, jamen så kan jeg tydeligt se, hvor ligger delene placeret direkte på arket. Så det er nemt at finde ind til delene. Og måske også 1, 2, 3 stjerner. Ja, der er også noget med, den har vi vist ikke. Eller det er tre andre dele. Ja. Altså det, du tænker på med sværhedsgraden, den er omme ved billedet. Okay. Der er der en angivelse af sværhedsgraden på modellen. Men en god måde at finde frem til mønsterarkene, fordi hver for sig er vist. Altså det er ikke en hel masse ind over hinanden. Man kan nemt finde frem til mønsterdelene. Og når man så kommer om og skal sy og skal klippe, så har vi her en oversigt over. Er det her også godt? Ja. Her er der vist mønsterdelene. Man kan tydeligt se, hvilke markeringer man skal huske at tegne op. Og så er det tydeligt vist, hvor meget sømmerum man skal lægge til hele vejen rundt. Og nogle steder, hvor man ikke skal. Og der er nogle markerede med en anden farve, og det er vist, der skal flis line på. Så jeg synes, det er meget overskueligt at arbejde efter. Sådan der. Ja, så kom vi forbi en af de her
lidt afslappede modeller, så kommer der virkelig også noget, der har været efterspurgt i lang tid. Og det er kvilt. Her er det en vest, og det er en bomuldskvilt. Jeg kan ikke huske, om den er syet op i noget andet. Den er syet op i en anden farve. Altså en super smart vest her. Og nu skal jeg vise jer kvaliteten. Det er sådan en ret buffet kvilt med stof på begge sider. Og det er en tynd bomuldstof, der ligger med en meget fyldig kviltevat. Så den er mega let og virker sådan næsten helt dunagtig og smidig, fordi at bomuldslaget er ret tyndt på begge sider. Og det er simpelthen det, vesten er syet op i. Og kvilt har virkelig været efterspurgt, og især i bomuldsudgaverne. Vi har jo set de her glatte for kvilttyper i lang tid, men netop denne her bomuldskvilt er ny at rykke ind på hylderne her. Der er allerede en, der skriver, at nu venter hun spændt på posten. Ja, for jeg tror, at der er flere bestillinger på den, og jeg kan godt forstå det. Nu kan jeg simpelthen ikke huske hendes navn, men hun efterspurgte, om vi havde skråbånd, der passede til. Og vi har skråbånd i rigtig mange farver, så når vi får varen hjem, så kan vi helt præcis sige, om der er en matchende skråbånd, eller hvad for en, der vil passe bedst til. Fordi det er jo det, der er nemt med kvilt og kante det med skråbånd, og så er det færdigt indvendigt og udvendigt. Modellen her hedder Irma. Og vi hopper videre i kvilten. Den er altså hyggelig, denne her. Det er simpelthen sådan en det er jo ikke en trenchcoat, men det er sådan en frakke, syet i kvilt og på en sporty måde med lynlås og snor i taljen. Og med slisser i siden. Jeg synes virkelig, den ser hyggelig ud. Og det er igen det der lidt cozy stil, at vi putter os lidt i de her ting, som om vi har fået lov at tage dynen med ud på tur. Det er rigtig hyggeligt. Det er de samme stoftyper, som jeg lige har vist jer i de her bomuldskvilt. Modellen til jakken her hedder Giselle. Så kommer vi til en af ungerne, og det er sådan også en sej vest. Her syet i kvilt eller isoli. Det her er en dreng, den er vist på, og den kan bruges til både drenge og piger. Og modellen hedder Mickey. Og det er altså i aldersgruppen 2-14 år. Her er vi så ude i en ny type kvilt. Rammer jeg ham her? Den bitte gut? Ja. Yep. Yeah. Det er så en kvilt, som er knap så buffy. Men også i bomuld. Så den er i den klassiske rude kvilt. Og den har bomuld på forsiden. Men så en glat for på bagsiden. Så her er det ikke ens for og bag. Og den er ikke så fluffy, som den anden, vi så. Men også en rigtig smart kvilt til både jakke og veste. Og i fine farver her. En anden ting, jeg lige skal nævne med alt det her Fibermood, det er, at Fibermood har indgået et samarbejde med Mettler Sytråd. Mettler Sytråd, som er en rigtig god, polyester sytråd. Og de har simpelthen lavet samarbejde med at finde farver, så vi har matchende trådfarver til stofferne. Så hvis I er inde og kigge på de her Fibermoods fra nummer 16 af, så vil den ligge som relateret vare, fordi vi har en matchende trådfarve dertil. Er I med derude? Og hygger I jer? Det gør jeg i hvert fald. Så kommer vi frem her. Det var faktisk den, vi lige så her, er designskitsen. Der kan I lige se, hvordan den er startet ind i hovedet på designeren. Med den her lidt oversize nederdel og med stofforslagene. Og det er så det, der ender ud i her. En nederdel med nogle detaljer og med sådan en lidt høj talje. Høj talje er altså også i spil igen. Vi skal have fat i de lange lynlås til bukserne og høj talje. Og hvad? Masser af hjerter, og Anne-Mette, hun siger, at du skal lige huske at drikke en mundfuld kaffe. Jeg tager lige en mundfuld kaffe. Tak for det, Anne-Mette. Det er godt at blive mindet om. Det er rigtigt.
Og det vil sige sig, denne her er lavet i den her bomuldstvil, som jeg viste jer før, med det her vilde mønster. Og noget, jeg lige vil vise jer på tegningen, det er svært at se her på modelbilledet. Det kan I måske godt ane her, når vi får den op. Kan man se tegningen, Lone? Den har en lidt diagonal forkant. Det vil sige, at den er altså lidt skrå i forkanten med knapperne der. Og det er bare sådan lige en sjov ekstra detalje. Så jeg kan også se den her syet op i for eksempel fløjl eller jeans eller en flot, lækker, kraftig uld. Mellemkraftig uld. Men den kvalitet, der var brugt, er tvillen her. Sådan også lidt cowboy-agtig i tykkelsen. Så har jeg lige to spørgsmål her. Kan det den ternede kvilt bruges til jakken? Ja, det synes jeg sagtens, den kan. Der var et spørgsmål lige her. Jeg ved ikke, om I kan høre Lone snak bagved, så jeg skal huske at gentage spørgsmålet. Der bliver spurgt til, om den her ternede kvilt vil kunne bruges til den lange frakke, som var lavet i den kanalkvilted. Og det synes jeg, den ville være rigtig fin i. Også med snøren ind i taljen og med lynlås og trykknap detaljer. Helt sikkert. Og så bliver jeg spurgt, kan man vende op og ned på skindstoffet? Ja. Har den en lup? Nej, det er et godt spørgsmål, om der er lup på skinnen. Det er et rigtig godt spørgsmål. Det her er en glat skind som handskeskind, så der er ikke ligesom ruskind lup på. Så det er et rigtig godt spørgsmål. Her kan der vendes op og ned. Men det skal også være op og ned, ikke på tværs, fordi den har en form for stræk, man skal have på den rigtige led. Så op og ned er ingen problem. Super godt, I supplerer med de her gode spørgsmål. Så er der lige inde midt i bladet masser af sjove billeder af alle almindelige mennesker, der har syet modeller op. Så man ser forskellige måder at sy tidligere modeller op på. Og det er altså noget af det, jeg synes, der er godt ved fællesskabet. At vi alle sammen ser forskellige ud, og vi kan se forskellige ud i modellerne. Og det er der bare plads til. Jeg synes, det er herligt at se, hvordan folk får dem syet op. Så jeg kan anbefale, hvis I er på Instagram... Du har fået en fjer på. Har fået en fjer på? Så. Hvad er der i min kop? Så... Hvor var jeg hen? Hvis I er på Instagram for eksempel, så følg Fibermood på Instagram, for der popper hele tiden billeder op med folk, der har syet forskellige modeller. Og man kan selv byde ind med sine egne billeder også selvfølgelig. Så hopper jeg videre til Ermine. Og Ermine har også et fint, flot, diagonal bærestykke med rynker. Og det er en skjorte. Jeg får lige tankerne lidt hen på Lady Dianas brudekjole med det her diagonale bærestykke. Jeg ved ikke, om I kan huske den. Hun havde bare flæser ned i overskæringen der. Ermine er syet op i den fine hvide skjortestof, jeg viste jer før med de jacquardvævede prikker. Eller en herlig, frisk, farvet, blomstret viskose. Og det er der, vi nogle gange, os der er gamle i går, skal tænke lidt nyt. Fordi umiddelbart vil jeg jo sige, jamen, det er jo et stykke sommerstof, det der. Hvad laver det her? Men moden, den er altså lidt skæv, og den trækker de der lidt andre farver ind fra højre og fra venstre. At det hele ikke bare bliver paprika og brown sugar og hvad det nu hedder. Så lige at kombinere sådan en her ind til sine sandfarvede bukser, det er altså rigtig frisk. Det er en viskose, og den har de her fine farver, koboldblå bund og pink blomster. Det var en af dem, som Ermine er lavet i. Og den anden var... den vi så før med de fine vævede prikker. Rigtig sød skjortestof. Og så har min mor kommet med. Er min mor med? Hej mor, det var godt du fandt mig. Inde på Facebook. Jeg var nemlig blevet væk, skal I vide. Jeg havde gemt mig inde på Facebook. Det er godt, mor. Hun er den, der kommer med den bedste kritik af det, vi laver. Så der bliver spurgt til prisen på de forskellige metervarer. Jeg lægger altså link op lige så hurtigt, jeg overhovedet kan. Ja. Lone siger, at I spørger til prisen på metervaren, og hun svarer med linket til metervaren, så I kan gå ind og trykke på linket. Og ellers, hvis ikke I vil afbrydes her midt i alt det her med at trykke på noget andet, så når vi er færdige her, så hop ind på vores hjemmeside, tryk på metervare, tryk på Fibermood, så ligger alle billederne af hver enkelt model præsenteret med stoffet, og I kan se metervareprisen. Så hopper jeg over til nogle super seje bukser. Hold op, hvor har vi savnet et smart mønster på bukser. Her er nogle sjove overskæringer og
en høj talje og så en moderat buksevidde. Det er med lynlås, gyld lynlås, og der er nogle fine lommer. Og den er syet her i en superflot, lidt bredriflet fløjl og en smart bagdel med nogle flotte baglommer. Her er den syet i en flot blækblå fløjl. Jeg finder lige fløjlen, I kan se. Og det er altså denne her, hvad var nu den hed? Mudret ler, eller mottet clay hedder farven, og den er nemlig sådan helt speciel. Hverken laksefarvet, eller lyserød, eller rosa, eller noget. En rigtig fin farve. Og det er jo sådan en blød fløjl, selvom den er bredriflet. Og det er også så den fine blå farve her, den også er syet op i. Så en lækker fløjl, lidt allergør gokkefløjl, hvis I kan huske navnet på forklaringen med den store og den lille rille. Det er jo gø og gokke i stor og lille udgave. Og vi har med en 100% bomuld at gøre. Husk, hvis I skal sy fløjl, ikke at vende op og ned på retningen. Det giver jo en kæmpe stor forskel på stoffet, om lugen vender op og ned. Så det er vigtigt at klippe fløjl i samme retning. Og skal lugen så opad eller nedad? Det vil vi gerne lige se en kommentar på. Måske skal lugen vende opad eller nedad, når vi klipper bukser i fløjl. Og så bliver det lige spurgt til, om der er stræk i den fløjl her. Nej, der bliver spurgt til, om der er stræk i fløjlen, og det er der ikke. Det her er en 100% bomuld uden elastik, så den er der ikke stræk i. Vi har andre fløjl med stræk i, men ikke den, der er brugt her. Og hvis der kommer der nogle forslag? Lige nu, der hedder den lun opad. Er det rigtigt? Lun opad? Jamen, vi må lige lave en meningsmåling. Opad. Jeg ved godt, hvad min mening er. Nedad. Nå, fordelen. Nedad. Nå, ved du hvad? Ej, så skal I lige se noget sjovt med fløjl. Fordi vi har lige syet patchwork på. Det er Lone, der har været i gang med at sy patchwork puder her. Kan man fornemme det? Mm-hmm. Ja. Her har vi netop leget med at gøre det forkerte. Hver anden bane er vendt forkert. Og det giver jo en enorm flot skyggeeffekt til sådan nogle puder. Og det er det, man skal gøre. Man skal tage sit fløjl op foran sig, og så folde et lag ned, og så se, skal det være lyst eller mørkt. Hvis man kan lide den mørke, klare farve, så skal lugen vende opad. Det giver den dybeste farve. Hvis man gerne vil have sådan et lidt faded look i farven, sådan lidt falmet look, så vender man lugen nedad. Så ja, tak for alle de gode bud. Der er jo aldrig noget i vores branche, der er rigtigt eller forkert. Det er så skønt. Facitlisten, den er sådan lidt blur. Og det er simpelthen fordi, vi selv bestemmer, hvordan tingene skal se ud. Men i sådan en pude, der kan man få lov at lege med at vende dem på forskellig vis og opnå nogle rigtig gode effekter. I skal lige se markeren til denne her. Den er her, hvor retningen af fløjlen også giver nogle fine effekter. Og så er der lige en kvilted midte. Det er jo et sidespring om fløjl. Og så hopper jeg tilbage, fordi Helle Væver har været hurtig her i weekenden og syet de her fedeste bukser. Og er det rigtig ramt i skærmen? Jo. Ja. Detaljen her med bærestykket og lommen, der kommer ud fra bærestykket. Gyld lynlås og flotte lommer. Og Helle har valgt en kvalitet, som altså bare smør 40. Det ligner det fedeste lækre ruskin. Det er snyd. Og det er en kvalitet som det her. De er tunge. Altså sådan en faded, eller hvad hedder det, antik ruskin, tror jeg, vi kalder den. Den hedder Vintage, V-I-N-T-A-G-E, og Leather, L-E-A-T-H-E-R. Det er, når jeg tager Lone med bukserne nede, hun ikke ved, hvad det er, jeg vil vise. Så. Den her er i armyfarvet, og den er også i en flot petrol, og så den, som Helle har syet op i. Og Helle har syet noget størrelse 38-40-agtigt. Og der kunne man lige få dem på 1,5 meter. Sindssygt flot petrolfarve her. Hvad hedder den? Den hedder Aqua. A-Q-U-A. Så det var et andet valg til de her smarte bukser. Denne her er til gengæld en kvalitet, som er lidt elastisk.
Og det sker jo ikke noget ved at bruge et mønster til fast stof i elastisk stof. Det er den anden vej rundt, vi ikke skal gøre det. Så går det. Nu tager jeg lige en tår igen. Ja, det var de flotte bukser. Se, for øvrigt også lige nogle seje strømper. Hvis der er nogen, der kan huske vores dialog om Lene, hun må have strømper på i sandalerne, så må de i hvert fald godt stikke af her. Det kunne jo være nogle fine strikkede nogen. Jamen, lige til øjne spørger til det der læder look. Ja. Helles bukser, er det åndbart? Altså det er, vi viser lige bare, der bliver spurgt til, om det er åndbart. Altså jeg vil nok ikke sy mine løbebukser i det her, men det er jo sådan en bagside her, som er blød og lækker. Men altså kvaliteten består jo af en hel del polyester, 89% og 11% lycra, så det er ren kunststof. Så hvis ikke man har det godt med det, så er det nok ikke den retning, man skal søge. Men altså, der er mange andre kvaliteter, som er lavet i kunststof, som man sagtens kan holde ud at have på og have åndbart. Altså som bukser vil jeg ikke tøve med det. Altså jeg tror, det er pragtfuldt at have på. Så kommer der en lille børne, som hedder Odile. Og det er sådan en lidt sjov vestekjole. Den er lidt pussy. Det er lidt ligesom en skjortekjole, men uden ærmer. Så der er plads til, at de kan have en rullekravbluse eller noget indenunder. Og den har sådan et bredt bærestykke med rynker her henover. Den er syet op faktisk i den kvalitet, jeg har på her i kjolen. Den her blækblå. Det er sådan en kupro. Sådan en af de her lidt slebede, lidt fede udtryk, den har. Det er den ene, den er syet op i. Og så er den også syet op i en fin lille tern. Denne her hundetandstern. Jeg skulle lige have et halvt meter tilbage. 10 centimeter bare. Ja. Sådan. En fin, lidt sådan rød, pink, lilla, sort tern. Og det er en viskose med et fint blødt fald. Og ikke ret stor i ternen. Den er rigtig sød. Og så er der sådan en vild tigerdyr her. Altså en sort og hvid stribet. Og så med de her Versace tigerhoveder, der brøler i lyserød. Den er også mega sej. Så det er begge stoffer, som er fuldt lige så gode til voksne som til børn. Tigerne, det er en bomuld, tror jeg. Ja, 97 bomuld, og så med en lille smule vævet elastik ind i sig. Det var Odile, og den er jo altså som sagt fra 2 år til 14 år. Så har vi en sjov sweatshirt igen, og her med stor fokus på noget skægt på ærmerne. Den har et dybt læg på ærmet, som giver sådan en vingeeffekt. Måske I også kan se det på stregtegningen. Det giver altså sådan en anden form for puffærme med det der dybe læg, der ligger i sådan en vinge. Og den er lavet i... Den er lavet i sådan en, det som jeg kalder angora-strik. Angora-strik, jeg ved det, ja, vi er jo tilbage i midt 80'erne, hvor vi solgte angora-strik. Er der nogen, der kan huske det? Sådan en lækker jersey, der var ens på begge sider, med de der små lidt nister af angora-hår. Det her, det har intet med angora at gøre, men kvaliteten får mig til at tænke på den. Og den har altså det der lidt fluffy look. Og er en strik, der er stort set ens på begge sider. Så sådan en mellemtykkelse strik. Og har altså et fint fald til det der store læg på ærmerne. Hvad var det? Jo, nu hedder den Mohair Touch. Og det har ikke noget som helst med mohair at gøre. Det er 80% kunststof, 15% viskose og 5% elastik. Men en sjov, og sådan, altså nu strikkes der rigtig meget i mohair-typerne, og der får den her altså udtryk af også at have mohair-fornemmelse.
Så det var Clemens, eller Clemence, eller hvordan vi nu skal sige det. Så kommer vi til den, jeg har syet op, og det er Doris. Og Doris er en enkel kjole med et stort ballonærme. Det vil sige, at det er et ærme, der er foret med store lag på skulderen og ryg i bunden af ærmet, og så er der et lille forærme indeni. Og så er den lavet helt enkelt med, jeg har brugt satinskrubberen rundt i halsen, og den har slis på ryggen. Hvor langt skal jeg hen, så I kan se min slis? Kan man godt se, at du har noget i hvert fald? Ja. Så den falder pænt glat ned, og altså falder helt lige ned, helt lige i sidesømmene. Og jeg har så valgt at bruge den med et bælte, og det er jo sådan lidt med, hvad man er til, om man bare vil have den til at falde lige ned. Men et spændende ærme, som altså har det her, det er det samme stof, der er indvendigt. Så der er et smalt ærme herinde, man føler ikke, at det er noget flagrende, man har omkring sig. Og nu piller jeg vist ved mikrofonen med fingrene. Og så synes jeg, en flot, lidt rund bådhals. Så det er Doris. Og den har de sørme også sygt op i fløjl. I den bredriflede fløjl i bomuld, der vil den få noget mere volume end i den kvalitet, jeg har syet op i. Og så er den også syet op i den mønstrede viskose, vi har haft kig på tidligere. Og igen er det her det, de kalder for et pattern hack, altså et mønsterhack. Så det er variationen er, at den er lavet som en bluse i stedet for en kjole. Og den også her i en anden størrelse syet op, også i en printet udgave. Og her indenunder er den syet i en flot ensfarve. Den skal jeg lige vise jer. Det er... Det er den, vi har her. Det er sådan en lidt struktureret viskose polyester. Og i en smuk farve, der hedder Tabernade. Det er den har sådan en lille smule struktur i vævningen. Men falder altså rigtig flot, og den har også noget stræk. Den var lavet som blusen i det flotte ærme. Og det her er jo også en model, hvis I har haft gang i strikkepindene og strikket slipover, så det her er jo en rigtig flot model, fordi vi har ikke noget der fylder her i selve blusen, men vi har en god effekt på ærmet, som er flot på og en slipover eller pullover. Så det var Doris i forskellige variationer. Hov, jeg viser jer lige stoffet med printet. Det er denne her, og det er faktisk også en bomuld med de her lidt fine streger. Den er, jeg tror faktisk, ja, den er mørkeblå i bunden, sådan helt dyb navy. De kalder den selv black. Gør de det? Ja. Nå, men der er flere forskellige prøver her. Det er lidt svært at se. Den er måske sådan lidt, hvad hedder det der, gunmetal-agtig. Ja, nemlig. Og så kom vi faktisk igennem hele bladet. Nu er jeg her ved mønsteroversigten. Og det jeg lige kan fortælle jer, jeg har på min næste syliste, det er... hvor er du henne? Her. Det er Ermine. Ermine er en fin skjortemodel med det her bærestykke med rynker. Og den skal jeg simpelthen have lavet i... Denne her flotte sag, det er sådan en viskose med sådan en lille snært, at kan I fornemme, at der er sådan en guld print på, hvis jeg så lige chancerer lidt i lyset. Der er simpelthen sådan en blis, og det er altså lidt guld, og så den sådan sort og bordeaux. Den skal jeg have syet den her Ermine skjorte op, som noget af det næste, jeg skal lave. Fandt du den, Lone? Yes. Stoffet? Ja. Fabulous.
Godt. Og så vil jeg sige, i dag fik vi også en henvendelse med en rigtig god idé, og dem kan vi jo godt lide at få. Det er, der var en til, der skrev til os, nu kan jeg simpelthen ikke huske navnet, det er jeg lige ked af. Der skrev til os, om ikke vi kunne tænke os at sy los, var det sådan, L-U-Z? Ja. Ja, op. Og det er simpelthen en henvendelse på et tidligere blad, nummer 12, som ser sådan her ud. Måske har mange af jer det liggende. Og der er der en cardigan, som hedder los. Og vi har den syet op her som en badekåbe. Og forespørgselen går, om ikke vi vil lave en video til at sy den op. Og det er en rigtig god idé, fordi der er nogle sjove effekter med nogle lommer, der bliver lavet på en speciel måde. Og der er en sjælskrave, man skal vende rundt på et hjørneværk. Så en super god idé, at vi skal lave en video på den. Så vi får fundet en materiale frem, måske en af de der patentstrik. Og så får vi syet en cardigan op. Jessie, tak for inspirationen, fordi det er vi er rigtig glade for at få. Vi griber jo, hvad vi kan finde på at lave videoer om, og det er altid os med de her input. Er du sikker på, at det er jo det her blad? Ja, side 48. Der var hun jo. Det er sådan også, det er også en af de der cozy, rigtig hyggelig cardigan her. Her er den altså syet som cardigan og ikke som morgenkåbe, og den er faktisk også lavet som en vest. Så hold øje med vores YouTube-videoer. Der kommer snart en video, hvor vi syer los op i et eller andet stof. Jeg har for øvrigt også selv syet mit bælte. Det var meget svært. Jeg har syet 2D-ringe på i den ene ende. Og så har jeg bukket bæltet ind i den anden ende, og så har jeg lavet et bælte. Jeg fik faktisk et chok i sådan en smart tøjbutik om, hvad sådan et bælte koster i dag. Og det er jo bare det her gjordbånd, som vi bruger til taske, hanke og alt muligt andet, som kan gøre det ud for sådan et bælte. Så det er en snild måde at lave et bælte, eller skal man til at lave julegaver og sådan noget, så det er også rigtig smart til både herrer og damer. Det var lige vores vævede bånd her. Og ellers så vil jeg sige, at I skal til at melde ind med, hvis I har flere spørgsmål, så er det nu, I skal komme med dem. Får I lyst til at investere i noget af det her, så har vi bladet liggende inde, Fibermood. Når I går ind og kigger på vores Fibermood, så kommer også de tidligere udgivelser. Det er super gode blade, alle sammen, og der er ikke noget, der er for nyt og for gammelt i de tidligere udgaver. Stofferne finder I inde under metervare, Fibermood, og billederne af modellerne kommer frem. Og når man trykker på modellen, vil man kunne se stoffet. Og jeg håber, at turen igennem her har givet jer en fornemmelse af, hvad det er for nogle kvaliteter, de er syet i. Og ellers skal I endelig spørges undervejs. Så tusind tak for i aften. Der er lige et spørgsmål. Ja, tak. Jeg vil gerne se den der skjorte. Nu kan jeg simpelthen ikke huske, hvad den hed. Den du gerne vil til at sy. Sy er mine. Både foran og bag. Ja, det kan jeg godt forstå. Den er altså super smart. Den er faktisk lidt i 2 udgaver. Jeg er ikke helt valgt endnu. Her er det et godt billede? Ja. Tegningen. Her er Amine som skjorte, hvor den har bare en belægningshals. Men det er bærestykket og rynkerne. Men jeg har også luret lidt på kjolen, som jo er lidt i samme boldgade. Fordi der er der så en lille krave på, men det er sådan lidt kortere ærme. Så jeg skal sådan lige ind og finde ud af, om jeg skal hacke mønstret, eller om jeg laver den lige efter bogen i en af dem. Men Amine-skjorten, det er den, jeg hælder til nu. Og så kan den jo laves i utal af forskellige ensfarvede, printede versioner. Nu er hun væk igen. Der var den. Så denne her med de søde detaljer er en af dem, jeg skal til at syre op. Ja, flere spørgsmål her på falderet. Jeg sidder lige og ser, om jeg kan få lov til at lægge direkte link på. Hvor er det her? Nej, ikke noget.
Nej. Skal simpelthen gå ind på fibermove.com og se alle modellerne. Ja. Jeg kan ikke få lov at lægge direkte link ind. Til bladet? Ja. Nej. Hvis I har lyst til at se mere eller bladre i bladet, så skal I ind på fibermove.com og vælge magasiner. Så kan I klikke på bladet, og så kan man bladre i bladet der. Måske kan jeg, men jeg skal lige se, ja. Vi arbejder på, om vi kan få lagt linket ind på vores side, men det er ikke altid nemt det teknik. I aften har vi haft lyd, og jeg håber, I har nydt at være med. Jeg er glad for, at I har brugt tiden på at dele den sammen med os her i aften. Og rigtig god sylyst til jer alle sammen. Kan I have det godt alle sammen.